Go. Vi er nødt til at vise, hvem der bestemmer. Slup mig, man! Jeg ved det ikke. Jeg har ikke noget med dig at gøre. Der bliver holdt bag med dig. Hvor kommer vi ud? Der. Og hvor er vi? Vi er 14, vi er fremme ved kontaktpunktet. Kan vi få Charlie 402 til at blinke med lygterne? Hvor er vi 1405 skift?